Og her efter sommerferien, så er der jo en masse ting, der går i gang igen, og jo altså sådan lidt mere normalitet tilbage i hverdagen, også oven på coronakrisen. Og det er faktisk lidt af det, det skal handle om her til morgen, for jeg har fornøjelsen af at byde velkommen fra Svendborg Bibliotek. Der er det nemlig sæsonstart for bibliotekets læseklub for børn og unge mellem 10 og 14 år nu her på torsdag. Og i studiet har vi besøg af Alex og Lis. Velkommen til. Tak. Og vi skal snakke meget mere om læseklubben. Jeg kan lige give en lille teaser, der er blandt andet pizza og bogbingo involveret, så er du klar. Men det her med at læse, altså det er jo, hvordan står det til lige nu? Fordi altså, der er så mange blip-blop-ting og sociale tjenester og så videre. Men det går sådan set meget godt med det der med læsning. Men vi skal jo huske på, at børn og unge i dag er omgivet af alt muligt. Og dem, der godt kan lide at læse, de skal bare nøses. Fordi det at kunne læse og være god til at læse og sætte sig ind i en tekst, det er ikke kun en fantastisk oplevelse. Det er også noget, du kan bruge resten af dit liv. Det kan du bruge, når du går på universitetet, når ting bliver kompliceret. Kompleksiteten i en tekst, det er så vigtigt for at forstå verden. Så det går okay, og vi har oplevet, at under corona, som jo var en forfærdelig ting, har det været rigtig godt for læsningen, fordi der er rigtig mange, der har fundet tilbage til bogen. Vi har også oplevet, at der er rigtig mange, der gerne vil den fysiske bog, især børn og unge. Det vi oplever, det er, at børn har rigtig, rigtig travlt. De går til rigtig mange ting. Du kan gå til spejder, du kan gå til fodbold, du kan gå til håndbold, du kan gå til alle de her ting. Men selvfølgelig skal du også kunne gå til læsning. Altså, fordi det er et fællesskab. Det der, den der fornemmelse af, at du møder en anden, som har læst den samme bog som dig, eller kan lide de samme ting, og du bare, åh, din verden eksploderer af fantastisk og empati og verdener, du aldrig har oplevet. Det vil vi gerne være med til at styrke og understøtte. Hvordan er det sådan rent socialt anset? Fordi hvis man nu er topscorer på det lokale fodboldhold, så er man jo en helt i skolen, går ud fra. Ikke? Hvis man nu er drøngod til at læse hurtigt og kan læse nogle gode tekster, hvordan er det imagemæssigt, at man så... Altså, på min forældres generation, der hed det jo en bogorm, og det var ikke nødvendigvis et positivt ord. Nej, det kæmper man jo nok også meget med stadigvæk. Altså, men til gengæld så findes der jo alle mulige communities, især på nettet også, som støtter læsning og læsende fællesskaber, og det er jo også det, vi gerne vil sige her. Altså, for der er også helt klart nogen, som synes, at hvis du går til fodbold og spiller fodbold hele tiden, så er du bare sådan en fodboldtosse. Men det er man jo ikke. Man skal jo finde det, man rigtig godt kan lide, og så skal man finde nogle fællesskaber at træde ind i, og det er det fællesskab, læsningen kan, og det er det, vi som bibliotek selvfølgelig skal tilbyde. Men altså, man kan sige, at læsning er jo på en eller anden måde sådan en individuel sport. Altså, man læser jo ofte alene. Altså, hvad er det, man kan i fællesskabet omkring læsning? Det har vi jo, når det er læseklubben, det er med, at de taler om bøgerne, de anbefaler til hinanden, at vi har den læsevaneundersøgelse, der siger, at de får mest inspiration fra deres venner, for eksempel. Så det vil sige, at I kan sige, hvad I vil næsten. Det er vennerne, der afgør det. Og deres mor. Ja, og deres mor. Men ja, altså, de lytter mere til vennerne, end de gør til os i hvert fald, når vi anbefaler ting. Og det kan vi også se i læseklubben. Nogle af bøgerne, de går nærmest på rotation, når de begynder at læse dem. Altså de der serier, de får inspireret til hinanden virkelig meget. Og det samme, det ser vi jo i klasserne, når vi ved at besøge dem, at de, ja, altså bøgerne går nærmest bare på runde i dem, der faktisk læser, fordi de bare er så gode til at anbefale dem til hinanden. Så altså en god anbefaling fra vores side til et barn, det er også, ved du hvad, jeg ved, der er 500 andre børn, der elsker den her bog. Så de er sådan, okay, nå, så vil man jo gerne træde ind i det fællesskab, man vil gerne høre det, de andre vil. Og så tror jeg også, for mange af de her, der er rigtig glade for at læse, så det er jo sådan en, det er jo lidt ligesom, at, altså, hvis du har alt det her inde i hovedet, alle de her billeder og sådan noget, så kan du jo begynde at snakke om, hvordan havde du det med bogen, og jeg synes, det var fantastisk, og jeg tænkte på det her, og har du også læst den her? Altså det der med, at man finder nogle andre, som har samme begejstring. Altså, man bliver en del af noget, der er større end en selv. Det er jo fantastisk. Men som du selv startede med at sige, så er vores børn og unge jo rigtig travle. Døgnet har jo kun 24 timer. Og hvad er det, der gør, at nogen vælger bogen til, og andre ikke gør det, tror du? Jeg tror, der er rigtig mange ting i det. Altså, vi har jo... Dels er der jo, at man skal mange ting i dag. Vi har jo, da jeg var barn, der var der DR. Ikke? Altså, det var ligesom det, der var, og så var der biblioteket. Og det var slut klokken 11 om aftenen. Ja, det er jo det. Så der var bogen en naturlig del. Man havde også fantastiske skolebiblioteker. Man havde store biblioteker. Folk, de læste generelt. Forældregenerationen læste også mere. Når vi ikke har nogen, der formidler eller forbilleder for børn og unge, hvor skal de så? Det er jo ikke sådan, de kommer gående ud på gaden, da jeg kigger ind på biblioteket, når de er 16, og tænker, der skal jeg ind. Jeg ved ikke, hvad man laver der, men jeg skal derind. Vi skal jo styrke de her fællesskaber. Så hvis man har et barn, der sidder derude, der godt kan lide at læse, så skal man da bare endelig prøve at skubbe dem over til os. Og det er altså nu på torsdag, at der er sæsonpremiere på Læseklubben. Vi skal høre lidt mere om, hvad det egentlig går ud på lige om et øjeblik. Først god morgenmusik, den er ved 11 minutter over 9. Her er Loud Luxury og Body. Babe, make a sound. Her til morgen handler det om sæsonpremieren på Svendborg Biblioteks Læseklub. Det er på torsdag, det igen går løs. Og jeg besøger i studiet af Alex og Lis. Kan I ikke lige fortælle, altså, hvad læseklubben egentlig er? For det lyder som en sejklub.
Jo, altså det er mig og min kollega Nicole, som vi mødes med en gruppe børn, og så sidder vi sådan set bare og taler om bøger, det de har læst, det de gerne vil læse, og sådan, ja, tidligere, hvad de har læst før han også, men også, ja, altså Nicole, hun står for indkøb af materialer, så hun har sådan, hun har viden om, hvad der kommer på hylden lige nu. Så hvis vi virkelig har læst dem serie, så får de jo eksemplar kastet i hovedet med det samme. Så det siger, at næste uge kommer den nye ud. Ja, lige præcis. Vi har jo talt om, at der er nogle af de her serier, så sidder de og venter på dem i flere måneder, og så kan man jo komme med verdens største smil og bare tyre den på dem. Ah. Og det er de jo glade for. Men hvad gør det der med, at det er en klub? Altså det her med, at der er et fællesskab, at der bliver opbygget en relation? Altså det er jo det der med, at de kan sidde helt... Altså det er et fordomsfrit sted, kan man sige, fordi at de er jo samlet om læsning. Og så det her med, at der er plads til alle. Altså, vi har jo en, der sidder og læser Garfield-tegneserier hele tiden, og det gør han, det er fint. Og så er jo de, der læser de store fantasy mursten. Men der er plads til dem begge to, og de taler jo om de samme genre og de samme temaer og sådan noget. Så det med, at der er plads til læsninger, og den bliver centrum for at, ja, deres fælles interesse, det er vi jo super glad for. Tit så kan der være meget langt fra, man er 10 til 11 til 12 til 13 til 14. Men hvis man har en fælles interesse, det kan fx være sport, jamen så er det som om, at de her aldersgrænser og klasseskillene bliver nedbrudt. Er det også det, som bøgerne kan? Altså det kan man godt sige, fordi vi har jo, ja, vi havde en, der findes en bog, der Ravnes Visken, den er sådan til ungdom, sådan voksen. Altså vi havde en på 9-10 år, der havde læst meget, Nicole, vi var nærmest i chok. Men altså, ja, bøgerne kan jo også samle, fordi det, altså, folks læseniveau og læsetrin i forhold til genre og sådan noget, det svinger også meget. Så jo, det kan godt samle på en helt anden måde, hvor man kan få, ja, små børn og sådan lidt unge, der kan mødes. Så kan man få noget forskelligt ud af den. Det ved jeg, at der er bøger, jeg har læst som 12-årig, og som 14-årig, og som 20-årig, og som 30-årig, og jeg har fået noget forskelligt ud af dem. Så det tænker jeg jo også, at det er jo det, litteraturen også kan. At den bygger jo også på det, du selv har med, og den erfaring, livserfaring, du har. Forleden dag var jeg på Nordskolen, der havde 10 års jubilæum, og det er sådan en lille skole på Langeland. Og en af de ting, som jeg var så fascineret af, var, at der kunne man se, fordi det var en lille skole, og de kendte hinanden godt, det her med, at man havde altså forskellige klassetrin, der sad og læste for hinanden. Og jeg tænker, det må også kunne et eller andet, det der med, at man kan give hinanden altså læsningens gave. Helt klart. Altså det kan vi også se, vi havde faktisk. Det var en af de ældste i læsegruppen. Nogle af de anbefalinger, hun kom med, de andre, de tog dem til sig med det samme, fordi det var sådan, det skal vi også... Altså, hun havde læst nærmest alle vores bøger, jo. Ah. Altså, det hun anbefalede, det var toppen af toppen af vores bøger. Så det kan man godt sige, de andre også, ja. Noget virkelig meget. Pizza. Bogbingo. Hvad har du? Lige om lidt skal vi tale om sæsonpremieren på bogklubben eller læseklubben hos Svendborg Bibliotek. Det er altså på torsdag, og det bliver med et helt særligt udvidet arrangement for alle 10-14-årige. Så lyt med lige efter Disciples, og her nummeret I Got You. Klokken er blevet 17 minutter over 9. Jeg har hyggeligt besøg i studiet af Lisa og Alex fra Svendborg Bibliotek i forbindelse med sæsonstarten af læseklubben. Og I er jo i børnebiblioteket, hvor de unge jo også er velkomne. Og det fungerer lidt sådan, ligesom hvis man er inde i en forretning og skal købe noget, og ekspedienten render rundt og siger, at du skal bruge en skjorte til brylluppet, og nu skal jeg finde den helt rigtige. Det her med, man har jo en chance som sælger for at komme i mål, det her med, når barnet eller nogen kommer. Så hvordan gør man egentlig, hvordan afkoder man, hvad man skal foreslå af litteratur? Man taler med barnet først og fremmest. Ikke forældrene, man taler med barnet. Ja. Fordi det, ja, forældre har... Og du gør meget ikke forældrene, hvorfor det? Fordi forældrene har en meget forkert idé om, at børnene vil læse en del af tiden. Ja. Så, det er i hvert fald. Ja, og så kommer de ind og siger, at så skal vi have Silas og den sorte hoppe, og så råber man nej, og så finder man en god bog i stedet for. Det er ikke, fordi der er noget galt med Silas og den sorte hoppe, vil jeg lige skynde mig at sige. Men det, der jo tit er, det er, at der er jo kommet et hav af fantastisk, der er virkelig meget, virkelig, virkelig godt litteratur til børn og unge. Og det gør jo også, at hvis man kommer ind som forældre og siger, jamen jeg læser den her, den vil jeg gerne have mit barn. Det kan du sagtens gøre, men det er en anden præmis, end hvis du har en, der synes, det er lidt kedeligt at læse. Det er måske lidt svært at læse. Det er der, hvor vi kommer ind i billedet, for vi har læst det. Vi ved godt, hvad der rører sig blandt børn og unge. Så vi kan finde lige præcis den bog. Vi kan finde de redskaber, så vi kan åbne op for den her dreng, der kommer ind, og skulderen de hænger helt ned ved knæene. For han gider ikke, fordi mor har sagt, at han skulle læse. Det bliver en skalopgave. Vi vil gerne have til at gøre det. Det bliver en lystopgave at læse. Og det er vores opgave, og det er vi faktisk mega gode til, hvis vi selv skal sige det. Altså, det er noget med at dirke dem, det er noget med at snakke med dem, det er noget med at se, hvordan reagerer de, hvad er deres kropssprog. Fordi i modsætning til voksne, som kommer ind og siger, jeg har læst en anmeldelse, jeg vil gerne læse den her. Bum, de ved, hvad de vil have. Børn og unge ved tit ikke, hvad de vil have, så det er et spørgsmål om at være totalt åben for deres verden og deres ønsker. Og især deres, ja, hvad de ellers bruger tid på at spille film eller sådan noget, fordi vi har jo bøger, der matcher nærmest alt. Altså, hvis du godt kan lide Marvel-universet, for eksempel, så har vi jo de unge helte, der er bygget op på samme måde. Så det, altså, vi har jo... Så det er noget med at tage udgangspunkt i barnet og den unges altså interesse og sige, jamen, hvordan er dit liv? Hvad passer ind i din verden? Det kan vi se med gaming, hvor det fylder ekstremt meget i litteraturen, i barnelitteraturen helt nu. Så det er jo også alle de der
børn eller dreng, især drenge, der bare sidder og spiller computer, og så rigtig har lyst til at læse, så har vi nu et kæmpe katalog, vi kan give dem af sådan et, okay, her er der en masse Battle Royale-bøger, værsgo. Så ja, altså, det er vi gode bare til at matche. Bare lige, at Alex han kan sige Fortnite, når de kommer ind, ikke? Det hjælper lidt, så de sådan lidt, så alle drenge, så hvad? Åh, hvad sagde han? Åh, okay, så kan man lige se hovedet, det kommer op, og de lytter. Så det er noget med hele tiden at være opmærksom på, hvad der sker blandt børn og unge, så det bruger vi enormt meget tid på. Og selvfølgelig kombineret det med kvalitetslitteratur. Det var torsdag, der er sæsonstart i læseklubben, og klubben, det lyder sådan lidt ekskluderende, men det er det overhovedet ikke, for alle kan jo være med. Og det kræver faktisk bare, at man melder sig til i første omgang, og så derefter så resten af sæsonen, så kommer man bare, når man har mulighed for det, så sofaen er der, og I er klar, og så videre. Hvad er det, der kommer til at ske nu her på torsdag, for jeg ved, det er sådan et ekstra udvidet arrangement? Ja, altså først og fremmest, vi har jo bogbingo, hvor vi får nogle bingoplader, og så laver vi sådan en litterær udgave, hvor vi sidder med tegneseriefigurer. Og det bliver super sjovt. Vi har en masse fede præmier fra tidligere konkurrencer, som der ikke er blevet hentet. Så det er super godt. Men vi har nogle store... bæredygtighed. Ja, bæredygtighed. Vi har nogle store fede præmier til det. Og det er jo igen... Ja, man skal bare tilmelde sig det gratis, så det... Og det er ikke farligt. Det er ikke noget, man skal kunne svare på. Hvad sker der på side 9 i den her lange bogserie? Det er slet ikke sådan. Og ja, så spiser vi lidt pizza, og så taler vi selvfølgelig om en masse bøger. Og jeg tænker, Nicole, hun tager nogle af de nyeste med og lige fortæller om, hvad der kommer fede ting her næste par måneder. Så hvis man bare er den mindste smule interesseret, så kom ned. Se, vi bider ikke. Det gør vi kun om onsdagen, men ikke om torsdagen, så man skal bare komme. Man behøver ikke tale, hvis man ikke vil. Man kan bare sidde og lytte og kigge med. Det er også helt okay. Ja. Og det vil sige, fordi det tænker jeg, det jeg selv ville tænke det der med, jamen, hvad nu hvis jeg ikke har læst nok bøger til at kunne være med, men det er vel det, der er hele pointen, det her med, at det er en mulighed for at blive altså, lukket ind i det litterære fællesskab. Ja, der er ingen krav. Prøv at høre. Det kan også være, man bliver skubbet derind af ens mor, og man ikke har lyst. Så tager vi den derfra. Vi har plads til alle, og vi skal nok finde en bog, der passer lige præcis til det barn, der kommer ind ad døren. Altså en af grundene til, at jeg måske ikke er med i voksenlæseklubber, det er jo fordi, jeg synes ikke, jeg tænker, jeg læser nok ikke lige så hurtigt som de andre. Jeg kan godt være et par måneder om en mursten, ikke? Og det er vel det samme der. Altså der er ikke noget krav. Altså man læser det tempo, man læser, og det er jo mere, man læser, jo hurtigt går det på et tidspunkt, ikke? Altså vi har sådan en, vi har fra tid til anden, så læser vi sådan en fælles bog. Men der plejer vi også, hvis vi ikke når at læse den, så taler vi bare om næste gang. Ja. Altså, vi gør det meget frit, og så alle kan være med. Ja. Jo, og mange bøger findes jo også som lydbøger i dag, og der har vi jo en fantastisk, vi har E-Region Go til børn og unge. Så hvis man har svært ved at læse, men synes, at litteratur er interessant, så kan vi også finde de bøger, som man kan høre. Så kan man måske læse kapitel, så kan man høre lidt, man må også gerne bare høre en bog. Altså, bøger, vi elsker tegneserier, vi elsker lydbøger, vi elsker alt. Det vigtigste for os, det er, at vi åbner fortællingen op. What's not to like? Og det er altså på torsdag, det går løs. Det er fra klokken... 16 til 17.30. Ja, og det er jo sådan et udvidet arrangement, fordi det er sæsonstarten. 15.30. Ja. Undskyld. 15.30. Og altså, du skal bare lige gå ind på Svendborg Biblioteks hjemmeside og melde dig til under arrangementer, og så er du altså med i klubben. Tusind tak, fordi I kommer og fortalte mere. Det var slet. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.